Hej venner, en lille video fra Enjoy Resort Rømø, hvor jeg er i den her uge at spille ekotur. Jeg har i samarbejde med Nordic Golfers, som har sat et super super ophold op til mig her. Hvis man skal på en lille golftur med vennerne, måske en lille familietur væk fra hverdagen, så er det her stedet, hvor man kan slappe af. De har simpelthen alt her. De har et fantastisk, et af Danmarks bedste spa- og wellnesscentre, hvor man finder alt fra varmvands, koldvands, fodmassage, der er alt, you name it. Der er et poolområde, hvis man har lidt børn med. Der er bowlingcenter, der er legeland, men der er alt. Der er udendørs legepladser, der er fantastiske gåture heromme bag på diget. Og så er der nogle fantastiske ferieboliger, som ligger herover. Det er en af dem, jeg bor i, og der er rigtig mange. De kan sætte nogle super, super priser op til jer. Så det er faktisk rigtig, rigtig fornuftigt, og man får virkelig, virkelig value for money. Og det kan vi jo godt lide. Golfbanen herude bagi, jamen den er jo sådan rimelig flad, men der er rigeligt med udfordringer. Der er små diger og vandløb over det hele, og det er faktisk en super, super, super golfbane. Så hvis det lyder som noget, I kunne tænke jer, så er det bare ind på nordicgolfers.com, og så er det bare at få booket jeres næste rejse hertil. Vi ses. Hej.